Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video. I dag der skal vi lave noget mere Draft to Glory, fordi at sidste gang der fuckede mig lidt rimelig meget op, og derfor satte jeg på ikke at gøre det i dag. Og derfor sagde jeg også, at jeg vil lave en hurtig Draft to Glory. Derfor kommer episode nummer 10 i dag. Jeg ved godt, jeg sagde det også i episode 10 sidste gang, men jeg fandt ud af, at det var 9, så det er 10 den her gang. I hvert fald, så kan I se alt det, vi har solgt her. Det vildeste items, det var nok Socrates for 2100. Så solgte vi også et jægerkort for 5000. Jeg tror, jeg kommer til at fjerne det for listen, den jeg kan ikke finde det. Så er der også nogle items, vi ikke har solgt, og dem kviksælger jeg bare lige hurtigt. Og det gør, at vi kommer op på 127.500. Vi fjerner bare alle solgte kort. Og så lad os satse på, at vi for en gang skyld kan nå lidt langt. Jeg håber virkelig. De her sidste episode, der nåede vi også langt i 2 gange. Og det var begge gange, der fuckede mig lidt op. Jeg tror, jeg førte begge draft der. Rimelig fucking nederen. Men heldigvis så fik vi en draft ticket sidste gang, hvilket vi gør, at vi får et gratis draft. Og den bruger vi selvfølgelig nu. Og lad os satse på, at vi får en god formation. Vi får 4-2-3-1. Er det den gode? Den er ikke god, nej. Vi får 4-2-1-2. Smal hedder den, hvis den er rigtig god in-game. Godt nok er der ikke nogen kanter på, så vi kan rigtig bruge Ronaldo og Messi. Men vi kan altid skifte mellem, hvis det er. Vi får Dybala, vi får Suarez. Oh shit. Hvem skal man tage? Dybala eller Suarez? Den er eddermame svært, synes jeg. Ved du hvad, jeg tror jeg går for Dybala. Hans kort ser sindssygt godt ud. 91 hurtighed, 91 skud, 94 dribling. Holy shit. Lad os gå til angriberne og satse på, at vi kan få en Mertens inform. Kunne være virkelig lækkert. Vi får Barca, Lukaku. Jeg callede den. Jeg callede den Mertens inform. Jeg tror faktisk, det er hans næst dårligste inform. Eller hans næst bedste hedder det. Jeg ved det faktisk ikke. Men i hvert fald tager vi ham vanvittigt kort. Lad os gå videre til næste angriber. Og lad os satse på en Higuain inform. Kunne være sindssygt. Prøv lige at overveje det, hvis vi fik det. Ronaldo illustrerer. Hvad sker der? Jeg har callet begge gange. Higuain inform der. Man kan ikke lade være med at tage Ronaldo inform. Man kan ikke lade være. Ronaldos fucking strike kort. Men får også Suarez inform. Holy shit. Ja, vanvittig start det her. Vanvittig fucking start det her, det mener jeg. Det her det kan gå ind og blive rigtig godt. Vi skal bare, hvis vi får Kroos eller Modric Team of the Year nu, ikke? Så er det, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Oh my fucking god. Vi får godt nok ikke Kroos eller Modric. Den får kun det gule link til Ronaldo, men det giver ham alligevel 7 kemi. Fuck it, jeg vil tage det hver eneste dag ind i Ester Team of the Year. Holy shit. Prøv lige at se de der 4 til at starte med, mand. Nej, det er sindssygt. Okay, jeg vil prøve korten igen. Nøje Team of the Year. Hvis vi får ham, kunne være alt for sindssygt, men det ser ikke sådan ud. Nej, okay. Jeg klager ikke. Jeg tager sgu bare trap. Lad os satse på, at vi får en bedre målmand på reserverne. Kom nu please med en, jeg kan bruge til noget. Fuck mig. What the fuck? Nøje Team of the Year. Oh my god, hvad gør jeg nu? Nu skal jeg lave et hybrid ud af 3 ligaer. Nej, det er vanvittigt. Okay, her der skal jeg bruge. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge. Jeg skal nok bruge en for Liga sådan der, eller Bundesligaen. Jeg får en for Liga sådan der. Jeg får foran Team of the Group Stage. Fuck, det er jo sygt der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvis vi får Boateng her, eller en anden, det kunne være fucking vanvittigt. Terry Laporte. Okay, vi får Terry for Laporte. Vi går med Laporte, men ja, okay, vi skal nok desværre skifte en af dem ud, tænker jeg lidt. Der så får Nøje kun 4 kemi, hvilket ikke vil være helt godt. Venstre bak. Jeg kan faktisk godt bruge på Bundesligaen her, for at være helt ærlig. Gør vi det? Det får vi ikke, nej. Får en for Liga Santander, det er også ham vi går med. Højre bak, der skal vi faktisk bruge en for Liga Santander. Fuck, det er vanvittigt draft indtil det, det mener jeg. Holy shit. Vi får Kyle Walker, han vil jeg nok normalt gå med, men jeg går med Cancelo, han hedder. Så jeg går ned på defensiv midten, og her der skal jeg bruge en for. Ja, det ved jeg sgu ikke. Casemiro rimelig god til at bruge, men vi kan også bruge Bender, holy shit. Ej, jeg tror, jeg er nødt til at gå med Casemiro her. Jeg tror, jeg er nødt til at gå med Casemiro der. Jeg er nødt til at gå med ham. Central midt, der skal vi bruge helst ind på Italien, eller den italienske liga, Calcio A. Kom nu med en anden. Ej, det mener jeg ikke, det der. Vi får en Bundesliga 2, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge ham til. Okay, nu kommer det spændende. Nu skal vi virkelig. Hvis vi skal have 100 kemi på det hold, så skal vi virkelig have det her til at gå op. Vi får Moya, vi kan tage, hvis det skulle gå helt galt. Vi får også Loris. Vi får faktisk også Loris. Loris, han vil få linket til Varane. Vi tager Loris, fuck det der, vi tager Loris. Fuck det vanvittigt det der. Han kan få på kemi med begge to. Vi kan altid skifte nøje ind, hvis det er. Men Loris, vanvittigt det der. Sindssygt draft indtil videre. Jeg skal bruge en central midt for Italien. Det er, oh my god, Messi, Team of the Group Stage, Alba, hvem tager jeg? Jeg tror faktisk, jeg tager Alba, for at være helt ærlig. Ja, det gør jeg. Messi, vi kan rigtig bruge ham alligevel. Og jeg elsker Albas inform. Jeg synes, det er det bedste fucking, et af de bedste kort. Jeg synes, det er så vanvittigt. I hvert fald, sindssygt draft indtil videre. Vi får Mkhitaryan, Ganso, Venstreback, Schmelzer. Jeg tror faktisk, jeg går med Schmelzer. Bare hvis nu vi kan få det til at gå op med Neuer. Det tror jeg måske. Nej, det kan vi nok ikke, men man ved aldrig. Vi tager Draxler. Kom nu, jeg skal bruge en fucking central midt for Calcio A. Jeg skal bruge en central midt for Calcio A. Please, kom nu, mand. Ja, vi får blind. Ham snupser vi. Det eneste jeg virkelig har brug for nu, det er en central midt for Calcio A. Please, giv mig nu en. Vi får Insigne, men han er ikke det, jeg skal bruge, vel? Okay. Det er ikke et dårligt hold, det er det slet ikke. Men vi mangler lidt kemi, det gør vi sgu. Her tager vi Zaha. Oh my god, kom nu, please, med et eller andet. Vi får en Sonsi 85 rated, men ja, okay, vi er nødt til at vi tager ham, det gør vi. Han giver også 3 plus kemi, så det er rimelig godt. Okay. Jeg tror sgu ikke, vi får vores central midt, vi skal bruge desværre. Og den sidste spiller, det bliver
Vi får os faktisk Subotic, okay. Jeg tror faktisk, det er vores hold. Det er kun 89 kemi, og Insigne er på 2 kemi. Det er lidt skidt, men i hvert fald synes jeg faktisk, at det blev et helt udmærket draft. Lad os lige få en træner på. Lad os satse på, at der er nogle af de her træner, der kan give lidt kemi. Har man givet 2+. Okay, vi tager bare ham her. Vi får 91 holderen, ikke lige frem. Okay, det er faktisk fint nok. Det er fint nok. 87 overall. Jeg får også synes faktisk helt ærligt, det er et sindssygt godt draft. Vi skulle bare have haft kemien, så har det været fucking vanvittigt. Men det er holdet, vi skal prøve at vinde draften med. Jeg synes bare, vi skal komme direkte ind til første kamp, og så lad os satse på den sejr. Lad os satse på mit net. Please net, ikke fuck med mig den her gang. Ellers er ikke meget med at sige, gutter, an. Lad os komme direkte ind til kampen, og lad os satse på det win. Alright, gutter, Dans hold 85 i overall, 80 i Holland. Ikke lige frem det bedste hold heller. Han har godt nok Neymar og Griezmann team of the group stage, men jeg regner med en sejr. I hvert fald, lad os bare komme direkte ind til kampen, og lad os satse på det win. Kom nu, Ronaldo, det er din, Ronaldo, det er din. Og så præger du til den, Ronaldo. Og så står 1-0, mand. Hvor er det fucking smukt lavet efter 17 minutter spillet. Ja, tak, mand. Let's go, boys. Det er en fantastisk start, eller det mener jeg. Nej, det sker ikke. Det sker ikke. Godt reddet i første omgang. Fuck, det er smukt, det der. Det mener jeg godt, stå Loris. Så er det dig, Ronaldo. Det er din, og kun din. Det er din. Læg den af der. Godt lavet. Laver du den der, og så skyder du der. Hvor er det smukt. 2-0, mand. Hvor er det smukt. Var det Mertens det der, eller hvem er det? Hvor er det mega smukt Mertens. Jeg tror, det er ham. Det er også lige meget, den der. Røv godt lavet. Nej. Neymar. For helvede, mand. For helvede, så i 45 minutter plus, mand. Det er ikke skide godt lavet, det der. Kom nu, Ron. Tag den selv, Ron. Tag den selv. Nej, det er sygt, det der. Nej, et sygt mål. Ronaldo. Fej, hvor er det vanvittigt lavet, det der. Det mener jeg, det er fucking smukt. Let's go, boys. Kom nu, Ronaldo. Luk den, Ronaldo. Luk den. Tag turen. Nej, hvordan går den ikke ind? Fuck, det er sygt reddet. Ronaldo hætter til den. Eller gør han ikke. Mertens, en eller anden. Videre, skyd, og så står en 4-1, fuck det er smukt. Ja tak, der lukkede den i den. Nærmest, det er nærmest umuligt for et comeback for ham nu. Ikke så meget at gøre der, jeg så der, den fik den der spilling, så hvis man bare ville stå 4-2 der. Men fuck it, vi først havde 4-2, vi burde ikke kunne tabe kamp. Skal Ronaldo gøre det igen? Skal han gøre det igen? Ej, nej, det sker ikke. Ronaldo er fucking ustoppelig. Det er anden gang, jeg bare tager den selv på midtbanen lige efter et mål og går op og skruer. Det var halvleg, men fuck, det er sygt det der. Sætter ham af der, mand. Ej, hvad er det? Hvad er det vanvittigt? Hvor er han god, mand. Og skal den ind? Ja, tak. 6-2. Easy peasy. Please wait, quit. Ja, tak. Der er det første wage, gutter. Første win. Ronaldo med fucking 3 baser. Hattrick. Easy. Første kamp. Virkelig. Jamen, Ronaldo, de her 2 han lavet lige efter halvleg, lige efter mål, ikke? Fantastisk, man. Lad os gå direkte i en anden kamp. Lad os satse på, at det kommer til at gå lige så godt. Let's go, man. Alright, gutter, der var hold, vi skal møde. Det er rimelig godt. Suarez team of the year. Neymar team of the group stage. Filipe Luis team of the group stage. Casemiro, man of the match. Ramos in form. Det bliver et svært kamp der, men lad os satse på det win. Det kunne være så fucking lækkert. Let's go. Fuck, man, jeg vidste. De sidste 4 frispark, der han bare prøvet at lave den der, hvor man ligger til forstolpe og bare prøver at hætte den i lange hjørne. Det gjorde han også der. Fuck, det er noget lort. Nå, bagud 1-0 efter, ja, ingen tid spillet, 20 minutter. Det er noget rigtig skidt, det er det. Og gutter, der er heller der. Jeg spiller ikke lige frem skide godt, som I kan se sammen. 8 skud, jeg har haft 2. Jeg er virkelig presset lige nu. Jeg skal virkelig ske mirakler eller noget, hvis jeg skal komme tilbage i den her kamp. Lad os satse på, at jeg kan spille bedre i anden halvleg. Det kan jeg forhåbentlig, men lad os nu se. Kom nu, Ron. Kom nu, bang til lortet, og så står 1-1 Ronaldo, hvor er det vigtigt, mand. Let's go, hvor er det fucking vigtigt. Ja tak. Ronaldo, han har et perfekt skud, det er så lækkert, mand. Hit. Nej. Så står den 2-1, gør den ikke? Fuck noget lort, hvor er det fucking ærgerligt, det mener jeg, hvor er det fucking ærgerligt. For helvede, hvor er du uheldigt også, mand. Kom nu, please. Kom nu. Hvordan går den ikke ind? Hvordan går det ikke ind, synes? Hvordan går min bold ikke ind? Jeg er jo så uheldig lige nu, det mener jeg. Jeg er jo så uheldig. Kom nu, Ronaldo. Kom nu. Prik til. Jeg taber efter, at jeg faktisk selv mente i anden halvleg, efter min anden halvleg præstation. Prøv at se det der. Jeg synes selv sygt meget, at fortjener den der win. Første halvleg, der spiller virkelig den. Anden halvleg, der fortjener virkelig sejr. Men ej, hvor er det ærgerligt. Jeg havde 5 kæmpe chancer til sidst, og så rører jeg ud i anden runde. Det mener jeg. Det er skidt. Og vi får en Premier guldpakke og en sølvspillerpakke.
det er sørgeligt. Det er rigtig, rigtig sørgeligt, men ja, jeg ved ikke, hvad der skal ske. Når man ikke vinder på sådan nogle kampe, hvor man er så uheldig, så er der ikke så meget at gøre. Det er der sgu ikke. Det er sikkert, at vi får det helt store i den her park. Ikke rigtig nogen spillere, der går for det helt store, tror jeg, men vi gemmer alle at spille alligevel, selvfølgelig. Så har vi den her guldpark. Ja, jeg håber faktisk på et kort. Det kunne være rimelig lækkert. De går for 5k. For 3 spillere, vi kan sælge, så får vi en guldkontrakt. Den der kan vi sælge. De der 3 kan vi sælge. Aller sidste park, en premium guldpark, kan vi få et eller andet godt Hazard. Vi får engang en rare spiller, hvad skal der ske seriøst? Får vi noget godt, vi får en, ja, den kan vi sælge for 1200, den der kan vi sælge. De der 3 kan vi sælge. Og måske ham der, jeg ved ikke om de går for noget. Så jeg synes bare, vi skal sætte alt det her på transferlisten. Desværre tror jeg desværre ikke, vi kommer til at tjene meget mere end 5 eller måske 8k eller sådan noget på det her, desværre. Endnu en rigtig uheldig kamp, som jeg selv følte, jeg godt kunne vinde, efter alle de kæmpe chancer, jeg havde til sidst. Men sådan skulle det ikke ske, og det er bare pisseærgerligt. Lad os satse på, at jeg gør det bedre i episode 11, fordi nu synes jeg også snart, at vi kan komme til at vinde en draft. I hvert fald kunne det være gerne til tusind tak, fordi I gad med den video. Hvis I kunne lide den, og gerne vil have, at jeg skal lave mere Draft to Glory i fremtiden, så glem ikke smide et stort like. Er du ny på kanalen og ikke subscriber endnu, så vil jeg sætte stor pris, hvis du gad at gøre det. Det vil betyde røv meget. Ellers er der ikke meget med at sige. Glem ikke at tjekke min second channel ud, hvor jeg laver vlogs og sådan nogle ting, når jeg er ude at rejse. Og kommer også til at komme andre videoer og sådan nogle ting, der vil være hen i korten et eller andet sted her. Og glem ikke at tjekke mine vlogs ud fra Spanien, jeg lige har lavet. Det er et lille kort her. Ellers er der ikke meget med at sige. Tager vi også med til vejs ende. Som sagt, vi ses bare igen i morgen. Hej.